Hej så sammen, og velkommen til Monkas vlog. I dag bliver det egentlig, hvad der er på min tablet. Og det man jo starter med, det er at låse min tablet op. I må lige se min kode. Så kommer jeg ind på sådan en her forside. Så har jeg lige rulle lidt for. Så har jeg min forside her. Så har jeg ind på den her map, der hedder mad. Der er sådan nogle madspil. Så har jeg et busspil. Der har nogle forskellige bus og tog. Så går jeg ind på Lego-spil. Der har Lego-spil og alt muligt andet, der ikke hører til Lego. Så går jeg ind på den, hvor der bare siger spil. Der har jeg de her spil herinde. Så går jeg ind på ting. Der har jeg alle de her ting, jeg bruger. YouTube og alt det der. Og så har jeg en mere, der hedder spil. Har jeg bare de her spil. Og så har jeg noget togspil. Og noget kospil. Og noget piratspil. Og så har jeg Snapchat. Den kan jeg følge om på min kanal. Og min Instagram. Og den kan man også følge om på min kanal. Og Skype og Candy Crush og Make-up og et eller andet og Playspil og Agar.io og Puslespil og Babysin, Disney Junior og Frame Scene. De der spil, og så hvis jeg lige gør sådan der, så har jeg ingenting. Og i baggrunden, det er altså min fætter Mads. Det var bare alt for denne video. Håber I vil se med i næste video. Hej hej. Hej hej.